200 meter fri for herrer. Og her har vi en lille kuriositet, fordi på grund af de svenske kvalifikationsregler til IOLM, så er det faktisk muligt for Adam Poulsen fra Elsborg, bane 7, at kvalificere sig til IOLM allerede her. Dette heat 200 meter fri. Man kan selvfølgelig også sætte på at gå videre og tage det her, men det svenske IOLM har jo 200 meter fri, ja, 53-43. Så altså Adam Poulsen fra Elsborg skal svømme under 53-43 på bane 7 for at komme til IOLM. Det næste løb, det skal løbe 16 og 800 med fri svømning damer. Der har vi ingen time her i formiddag. Og der skal vi komme med en god se fra Væksø, Ina Gundersen, der er 3 fra de 40 herrer, som skal på Brylov, der er 4 fra Aalborg, Ina Jørgensen Brun, der er nummer 5 fra Bjergård, Louise Stig der er nummer 6 fra Peter Ballerup, Louise Møller Jessen, og der er nummer 7 fra Allerød, Maja Hovarsen. Niels altså vælge i midterbanerne her det sidste heat 200 meter fri. Ulla Lillemor, Savanel, Spanien. Harald Jonsen, Færøerne. Svømning så for 400 meter i går, og det er Anders Lie fra Svømmeklub, bane 6. Nummer 5 på den danske rangliste, det er Lise Pihl. Og det er jo lidt sjovt, at Harald, han skal jo faktisk svømme hurtigt her i formiddag, så han kan komme med i A-finalen, så han også er sikker på at køre med i de der 400 meter. Ja, så der skal folk gå fra Harald allerede nu, på hvor man kan udlægge. Men det bliver der også trykket på. Det er Harald Jonsen. Det er den sidste lige her. Formodentlig den hurtigste tid i dag. Kommer på 51, lige over 51-41. Den hurtige tider igen. Det er stærkt besat 200 meter fri for herrer. Og man løber om et øjeblik.